Jeg hedder Jan Jacobsen. Jeg kører i en Volvo L120 på strøm. Det er en ny verden at komme ind i. Der er noget tilvænning med hydraulikken. Det reagerer lidt hurtigere end som hvis det var en dieselmotor. Hej, jeg hedder Tommy, og jeg kører en el-gravemaskine. Fuldstændig som at køre en almindelig Volvo. Jeg er da blevet positivt overrasket. Alle er på el, og så håndmanden alt års værktøj, det er jo jordlopper, pladevibrator og sådan noget. Det er også på el. Jeg kan køre en hel dag, så jeg skal jo sørge for, at gravemaskinen for eksempel, at den kan lade strøm, når vi holder pause. Det er jo en meget spændende at være med til, altså at være med til noget helt nyt, altså som ikke er prøvet før. Det bliver nok fremtiden, det her.